Søde baby. Kan jeg sige hej til kamera? Ja, du. Der kom far. Ja. Vi er til den der bil der, mor. Og så har han noget frygt for at vise ham, og så går han hen, så fik han bare væk, så er væk. Så har man bare på skærmen. Det var da egentlig en sød ind, det var. Det var en rigtig sød film, det der. Den skal på YouTube. Mm-hmm. Me and my friend. Hvad er det, vi tjener på? Nej, vi kunne få halvandet på det. Sige hej til Kim. Hvor mange han bare fik der i billedet, jeg har taget. Hvor mange likes han lige fik der. Det skal jeg også nemt på YouTube og se på mig. Hjemme på min egen. Jeg har taget det i 1 minut og næsten. Det vil jeg også lave på YouTube. Men så skal jeg lave et YouTube-program. Sige hej. YouTube hvad? Hej. Jeg skal sige hej.